lørdag middag tog Østerbro IF hjemme i Fælledparken mod BK Fix til en kamp mellem to af holdene fra den nederste serie. Det er Østerbro IF i de røde trøjer, BK Fix i de gule trøjer. Østerbro IF havde vel nok bolden mest i første halvleg, men de var ikke specielt gode til at bruge den. Deres boldomgang var langsom, og de formodede ikke at komme frem til de store chancer. BK Fix spillede mere direkte på omstillinger og kom frem til flere chancer og havde også væsentligt større chancer. Her har vi dog en situation, hvor Østerbro IF rent faktisk kommer frem til en chance. Det er dog et lidt for det købte langskud, som aldrig bliver helt farligt. Og så lige pludselig ud af det blå, så kommer der en friløber til Østerbro IF, som sikkert bliver sat ind. Der er dog protester fra Fix-spillerne, som mener, der var offside i situationen. Det var ikke noget ved kampbilledet i resten af halvlejen. Det var fortsat Fix, der var farligst, men som ikke havde helt med at få udnyttet deres chancer. De måtte derfor gå til pause bagud med 1-0. Vi sprunger til anden halvleg, hvor vi kan se en rigtig stor chance til Fix. Måske næsten burde have fået udnyttet i den her situation, men heller ikke i anden omgang kommer der mål ud af det. Jeg ved ikke, hvad der er, hvor du snakker om i Østerbros omklædningsrum i pausen, men status var, at de kom langt bedre ud og havde meget bedre spil og langt flere chancer, som vi her ser et par eksempler på. Fix's helt store problem i kampen var at få udnyttet deres chancer, for de havde masser af dem. Og der var også en del dødbolde, hvor de havde mulighed for at få en masse færre folk i feltet. Her er vi nogle få minutter før tid, hvor målmand Signe Blomme kastede lidt frem. Østerbro for afværget, men BK Fix fastholder presset og får her på det efter endnu hjørnespark på målmanden med frem. Bolden bliver spillet ind igen, men dommeren dømmer for offside. Østerbro sætter bolden hurtigt i gang, fordi at Sune Blom med målmanden er jo langt ude, og den bliver forlænget ved hovedstød. Bolden er til sydlanden under kontrol for at fikse spillerne, men en lidt hasarderet aflevering, og det er lidt dumt træk. Og så har Østerbro IF scoret til 2-0. 2-0 bliver også slutresultatet, men om der var sejt på det sidste mål, må være op til seeren selv at bedømme på den langsomme gengivelse.